Hej sammen og velkommen til den anden del af vores MySQL videotutorial kursus. Jeg vil ikke snakke så meget her til at starte med, og i stedet for så vil jeg bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Og det var her, hvor vi har oprettet en bruger ved navn root, som har et password, som er 1234. Det jeg så gerne vil have lavet nu, det er, at jeg vil have lavet en database, og i den database, der vil jeg have nogle tabeller. Så det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal lave en database. Der går jeg først op og trykker herop i databases. Som I kan se, så er der allerede nogle standard databaser i min PHP MySQL admin. Men dem skal jeg ikke rigtig bruge til noget, så jeg vil gerne lave en ny. Så går jeg herned. Min database, den vil jeg gerne have, den skal hedde brugere. Og det er fordi, vi gerne vil lave en database, hvor alle brugerne på sitet kan blive skrevet ind. Under coalition, den lader vi bare være som den er, og så trykker vi create. Jeg får så det her skærmbillede, hvor der står create a database bruger. Database bruger has been created. Og det betyder, at vi nu har en database ved navn bruger. Men der er altså ikke nogen tabeller inde i den her database, så det vil jeg også gerne have puttet ind. Men for eksempel så herude, at der står bruger 0. Altså der er ikke nogen tabeller i. Derfor så går jeg herned og trykker i create new table on database. Og jeg vil gerne have, at min tabel den skal hedde bruger info. Inde i min tabel, der vil jeg gerne have tre fields. En fields til ID, en field til navn og en field til deres kodeord. Herefter så trykker jeg go, og som I kan se nu, så er jeg inde i min database brugere, og jeg er inde i tabellen brugerinfo. Jeg skal nu have præciseret, hvad de her tre fields i min tabel, hvordan de skal struktureres og hvad de skal indeholde. Hvis jeg for eksempel starter med den første field, den vil jeg gerne hedde, at den skal hedde ID. Herefter skal jeg så præcisere, hvilken type den her field skal være, og der har man en masse valgmuligheder. Men fordi at mit ID det er et tal, så vælger jeg den, der hedder INT. Eller jeg vælger faktisk den, der hedder Big INT, fordi jeg regner med, at det bliver et ret stort tal. INT, det betyder, at det er et tal. Så den vælger jeg. Her så skal jeg bestemme, hvor mange cifre mit ID-nummer det må gå op til. Og hvis jeg nu for eksempel skriver 3, så betyder det, at mit ID-nummer kan gå op til at være 999. Hvis jeg skriver 4, så er det 9999. Så jeg lader det bare være ved 4. Det vil sige, at vi kan næsten registrere 10.000 brugere ind i den her tabel her. Herefter så springer jeg over. Defaulten skal bare være none. Coalition springer over. Attribute. Null springer over. Men index, den vil jeg gerne sætte til primary. Fordi at ID, det vil være min primære field. Altså den, som er allervigtigst. Det er den, jeg kan kende mine brugere på. Fordi hver bruger vil få et specifikt ID-nummer. Og så sætter jeg flueben ved auto increment. Det betyder, at hver gang jeg får en ny bruger, så vil han eller den bruger få et nummer højere end den foregående bruger. Det vil sige, hvis den første bruger bliver oprettet, så har han nummer 1. Hvis den næste bruger bliver oprettet, så bliver han automatisk nummer 2 og nummer 3 osv. osv. Og på den måde så får hver bruger et unikt nummer, som man kan kende ham på. Så er jeg faktisk færdig med den her field. Næste field, der gør jeg det samme. Jeg skriver, hvad den skal hedde. Den skal hedde navn. Det er navnet på brugeren. INT, i stedet for at det bare skal være et nummer nu, så vil man godt kunne skrive nogle bogstaver nu, når det er et navn. Og derfor så går jeg ned og vælger varchar. Og der skriver jeg 20, så er jeg sikker på, at navnet kan være der. Og det her, vi har skrevet 20, det betyder nu, at personen, som skriver det, kan skrive et navn, som har maksimalt 20 bogstaver eller karakterer. Jeg kunne egentlig også godt ændre den, for det kunne jo være, at der var en, der havde et ekstremt langt navn. Så lad os bare sige 50. Og varchar står altså for variable character, eller variabel tekst. Hernede af vil vi ikke sætte noget, det er fint, det vi har her. Den næste field, i stedet for at skrive et password, som jeg sagde til at starte med, så tror jeg egentlig bare, jeg vil kalde det for en beskrivelse. En beskrivelse, som brugeren selv kan skrive, så han ikke kan beskrive lidt om sig selv. Her der vælger vi tekst, for det skal jo bare være ren tekst. Og det kan være, at brugeren har en utrolig lang beskrivelse, så vi kalder den for long tekst. Vi behøver ikke at angive et length values, for det er jo bare maksimum, og teksten behøver ikke have et maksimum. Så brugeren kan i princippet beskrive lige så meget han vil. Men så udfyldt det, scroller vi ned, og så trykker vi save. Og hvis vi ser, så skriver den nu, tabel bruger, brugerinfo has been created. Og vi kan se, at vi har lavet en field, der hedder ID, en field, der hedder navn, og en field, der hedder beskrivelse. Den er også kommet hernede, hvor vi kan se, at vi har ID, som har må have op til 4 decimaler, og vi har navn, som må have et tekstvariable, som må være op til 50 karakterer lang.
og vi har en beskrivelse som er long text, hvilket betyder, at man kan skrive en god chat tekst. Og som også kan se herude, så har vi nu fået tilføjet en tabel i vores database. Jeg prøver at trykke på brugere her i vores database. Og som I kan se, så ligger vores tabel her, brugerinfo. I min tabel brugerinfo, der er der ingen records endnu. Altså der er ikke blevet indtastet noget data i den endnu. Men det vil jeg vise i næste video, hvordan man gør det. Så det var faktisk alt, hvad jeg viste den her gang. Håber I kunne bruge det til noget. Og hvis I skulle have spørgsmål, så kan I som altid klikke ind på nemprogrammering.dk, hvor I under både videoen og i vores forum kan stille alle de spørgsmål, I vil. Tak for den her gang.